For at kunne arbejde effektivt med store mængder og kontinuerlige produktionsflows, er det nødvendigt at have præcis og dynamisk styring af jeres planlægnings-, produktions-, kvalitets- og frigivelsesprocesser. Med EG Extended Production Handling kan du indbygge styring og kvalitet i jeres kampagneproduktionsprocesser. Du kan opdele produktionen i faste og variable blandingsstørrelser baseret på den valgte recept og producere varer i en konstant hastighed med minimal spild. Vælg forskellige blandingsprincipper for at definere, hvilke ordrer der skal genereres, når du kører din MRP. Og opret individuelle produktionsordrer per blanding, tilknyttet til prøver og kvalitetsordrer til kontrol og sporing, og for at muliggøre automatiseret frigivelse af individuelle paller. Spar derefter tid med automatisk registrering af styklisteforbrug ved færdigmelding af flere produktionsniveauer samtidigt, i klienten eller fra lagerapplikationen. EG Extended Production Handling til Microsoft Dynamics 365 for Finance and Operations. Kontakt os i dag for at få yderligere information.